til en video, hvor jeg viser nogle ting, som jeg har fået i fødselsdagsgave lørdags. Og hvorfor gør jeg så det, spørger jeg nok. Og det er simpelthen fordi, at jeg ikke kan finde på andet. Og jeg har heller ikke rigtig kun forhåbentlig. Lad os bare begynde, og ja, jeg har for eksempel fået den her skoletaske. Det er fint. Den kan jeg godt bruge, selvom det er lockout. Og så har jeg fået en cykelhjelm, fordi min gamle var for lille. Så ja, cykelhjelm. Og så pistol. Sådan her. Jeg burde ikke have forberedt den her. Men det overgår jeg nok af. Så har jeg fået sådan en her. Og sådan en her. Og jeg har også fået noget andet. Det har jeg bare glemt af. Det har jeg bare ikke taget med. Og jeg har fået en hel masse slik. Ja, helt en masse slik. Hvor er og så ja, jeg har fået en guldbar af 99,9 guld. Den er også rigtig fin. Og så har jeg fået de her lamper. Jeg kan lige vise dem. Se her. Her er der en lampe. Så det er en lampe. Og jeg har også en herovre. Det er den, som lyser. Så de kan også lyse flere forskellige farver. Jeg har bare lige valgt. Jeg har bare lige valgt hvid, fordi så eller så ser det dumt. I skal lige se noget andet, som det også som jeg også kan. Så det er meget sejt. Så. Fordi nu skal jeg nemlig til at vise min green screen. Eller det større med de her green tæpper, som jeg skal bruge. Og det kan jeg bruge for eksempel bruge som gulv, hvis jeg skal bruge det. Men det skal jeg ikke bruge lige nu. Så. Og ja, så er det green screen herovre. Det kan være, at I skal zoome helt ind på den. Ordentligt. Ja, så nu tror jeg, at jeg skal til at vise noget green screen. Så lad os prøve at se, at nu er jeg i Paris. Oh, bonjour. Eiffel Tower. Ja. Nu er jeg i Egypten. Small step for a humankind. Og nu er jeg ude i skoven.
Hey! Catching!